Nå, nu skal vi prøve at arbejde lidt med forhold i figur. Og jeg laver lige min tegneblok klar til, at jeg kan lave geometriske figurer. Det gør vi at fjerne koordinatsystemet, og så sætter lige gitteret til, så har jeg det at tage udgangspunkt i. En anden god idé, det er at få fjernet de der labels der. Og det gør jeg under indstillinger, markat, ingen nye objekter. Jeg starter lige med den figur, jeg vil tage udgangspunkt i. Jeg tror, jeg laver en, der er 3 lang. 2. Vi laver sådan en her. Sådan der. Og nu vil jeg gerne prøve at lave den der dobbelt så stor. Og den dobbelt så store figur, den laver jeg herovre. Dobbelt så stor, og så bliver den der. Og så bliver den der. I kan godt se, at jeg laver den faktisk lidt forkert, lidt med vilje. Bare lige for det her eksempels skyld. Sådan der. Nu har jeg lavet den, og jeg kan godt se, at den er altså lidt forkert. Men måske skulle jeg lige tjekke, om jeg har lavet den dobbelt så stor. Der findes nemlig et værktøj i GeoGebra, hvor man kan forstørre figurer. Det værktøj, den sidder hernede. Multiplicere objekt om punkt med vægt med faktor. Den klikker jeg på. Så klikker jeg på min figur. Og så skulle jeg også forstørre den om et punkt. Vi tager bare det punkt der. Om. Og så siger vi 2 gange så stor. Uha. Så kan jeg se, så har den forstørret på en eller anden måde en figur derover til. Jeg vil egentlig gerne kunne rykke på figuren, så det kan jeg ikke, men hvis jeg rykker på det punkt, så sker der et eller andet. Nå, jeg trykker lige fortryd. Og så det skal jeg åbenbart lige gøre et par gange. Sådan der. Og så sætter jeg lige et punkt ind, som jeg kan forstørre. Der. Så jeg forstørrer den på det punkt i stedet for. Og så siger jeg igen, det der værktøj, vi forstørrer den der figur, om det der punkt, og med en faktor 2. Ah, så røg min forstørrelse derovre. Hvad hvis nu jeg rykker på punktet? Jamen, så kan jeg jo lige flytte den over og se, hvordan gik det med min figur. Ja, det var ikke helt rigtigt. Så måske kunne jeg lige ændre på min figur her. Og så kunne jeg lige, ja, her den her gang, der flytter jeg den over til, nu passede den. Så jeg kunne faktisk lave min egen lille faceliste. Hvis nu jeg skal formindske noget, så i stedet for at bruge faktor 2, så kunne jeg måske bruge faktor. Ja, det må jeg lige prøve selv at eksperimentere med. God fornøjelse.